Det startede i 86, da jeg var 10. Fordi at jeg var ikke en fodbolddreng. Jeg passede ikke rigtig ind i en idrætsforening, hvor at der var nogen, der fortalte mig, når man skulle komme, og hvad man skulle lave, ikke mindst. Og ikke mindst det der med, at hvis jeg kom for at spille fodbold, så var der en anden, der mente, at jeg skulle løbe 10 omgange rundt om banen først. Så fandt jeg pludselig det her, som var noget helt andet. Og dels kan udfordre en på en helt anden måde, hvor man selv sætter udfordringen. Hvis 2 skateboardere møder den samme kant eller den samme rampe, så er det en vidt forskellig udfordring for dem. Og man kan selv sætte dem i forhold til der, hvor man er og det, man kan. Så det er en helt fremragende måde at hele tiden skubbe sig selv til at blive bedre og bedre til, hvad man nu gerne vil. Men skateboarding har ændret sig rigtig, rigtig meget. Dengang, der var der ikke ret mange. Jeg er fra Nørre Sundby, og jeg tror, vi var 3 skateboardere i Nørre Sundby dengang, som startede på samme tid, som fandt hinanden. Og de første 4 år, der var der ikke flere skateboardere i Nørre Sundby, så kom der en enkelt til. Men det var tit sådan noget, fik på puklen af mine klassekammerater og de unge, der gik i de større klasser. Fordi det var bestemt ikke noget, der var særlig smart. Til i dag, der er der jo lige så mange skateboardere, som der er fodboldspillere eller håndboldspillere. Og der er kommet et helt andet fokus på det der med, at man kan gå ud og dyrke idræt eller streetkultur i sådan nogle uorganiserede former, når man har lyst og når det passer ind. Altså, det eneste, det kræver, det er, at asfalten er tør og solen skinner. Det er der rigtig mange, der bliver tilsåret af. Måske mest af alt, fordi man er travlt. At det bliver så nemt tilgængeligt, at man kan gøre det, når det passer ind i programmet, og ikke når der er en eller anden træningstid fra klokken 4 til 5 om tirsdagen. Og så har de jo på et stort plan også ændret sig til, at alle de her, altså det er alt fra energidrikfirmaer til skosponsorer og alt muligt, som puster en masse penge i det og får det eksponeret. Altså der var sgu ikke noget X-Games dengang. Der rejste folk fra hele verden til Tyskland for at deltage i verdensmesterskaberne op igennem 80'erne. I dag der har det jo et helt andet fokus. Det er kæmpe stort, og skateboardkonkurrencerne bliver smækket i fjernsyn, eller Familien Danmark får det direkte ind, så det er blevet til en sportsgren, som er langt mere accepteret